jer. Jeg tog jer ind i min klan som mine egne navnsvorne brødre. Hvis det her er takken, så vil alle gobliner i Okupsa kamp blive et hoved kortere. Men jeg tror ikke, det er sådan. Jeg tror, at I to skal holde Mortsværk i hans lange spidse ører. Sørg for, han gør det rigtige og ikke glemmer sin plads. Han er Pukafiki, og respektløshed, det tilkommer ham ikke. Skal behandle sin klan, og ikke mindst sin shatar, med en respekt, som min titel den fortjener. Og hvis I ikke kan sørge for, at han gør, som jeg befaler, så får I to med grummel og bestille. Ja. Det vil, det skal ske, tror jeg. Godt. Har du forstået nu, Mortsværk, hvem det er, der bestemmer her? Ja! Godt. Så bid skammen i dig. Og kom videre i livet. Jeg giver kraften ikke at spilde min tid på mere lort. Og græs dig. Det er fint. Ja.